Vi skal nu udforske fotofilterprogrammet lidt. Vi starter med at åbne det. Det kan enten gøres ved, at man højreklikker og siger åbne, eller ved at dobbeltklikke. Så ser det sådan ud. Og det ikon her, det er fuldkommen genkendeligt fra alle mulige andre programmer, nemlig en åben mappe. Der klikker jeg. Og jeg kommer så ind i den mappe, hvor jeg var sidst. Og i det her tilfælde var det fra min kolonihave. Jeg kan jo bare åbne det første billede. Og læg mærke til, så snart jeg har et billede åbent, så bliver alle ikonerne fremhævet. Og det vi gør nu, det er bare kort at gennemgå, hvad de forskellige ikoner kan. Jeg tager den nederste menu. Og jeg begynder til venstre. Der står lys, og det betyder, at for hver gang jeg klikker på det, så bliver billedet lysere. Det er jeg ikke interesseret i, så jeg fortryder. Det er så godt, at der er en mulighed for det. Jeg klikker lige så mange gange, som det er muligt, på den pil her. Der går ligesom, der står også, når man hviler med musen hen over ikonet, så står det, hvad ikonet står for. Og her stod der, fortryd. Og her, hvis jeg klikker på plus, så bliver det lysere. Det vil sige, i et andet tilfælde bliver det i virkeligheden mørkere. Jeg bruger aldrig de to ikoner. Det er fordi, der er andre muligheder for at gøre det på. Det vil jeg vende tilbage til. Mindre kontrast. Jeg fortryder. Mere kontrast. Jeg fortryder. Gammajustering. Tror jeg, jeg venter lidt med. Men ved at gå herhen og lade musen hvile lidt, så står der grå skala. Klik her. Så får man en mulighed for at sætte en vinge, så man har en prævisning med det samme, og så kan man eksperimentere sig lidt frem. Det ser jo mærkeligt ud, men det sjove ved det her program, det er, at man kan eksperimentere helt vildt. Nu klikker jeg på den grønne, så ser jeg, hvad der sker. Klikker jeg på den blå, klikker jeg på den røde. Så klikker jeg på gennemsnit, og jeg kan annullere det hele, og så er jeg tilbage til mit farvebillede. Her står der sepia, så vil det komme til at se sådan ud. Det vil jeg fortryde. Her står der gammel foto. Hvis jeg klikker der, så ser det ud som om billedet er taget i før krigen. Fortryder. Jeg hopper også de ikoner over. Jeg går hen til det her ikon. Så sker der det, at jeg roterer billedet til den ene eller til den anden vej. Og her bliver det spejlvendt. Og spejlvendt lodret. Jeg tror, det var nok for dengang. Det er altså, hvad ikonerne her betyder.